Ja, så er vi nået til skærtorsdag, den første af de egentlige påskedage. Det er en fantastisk dag, skærtorsdag, fordi det er her, pakten indstiftet, bliver indstiftet, hvor Jesus han indstifter pakten i sit, den nye pagt i sit blod, siger han. Og det betyder jo egentlig, at skærtorsdag jo bliver på den måde jo menighedens trolovelsesdag. Her oprettes ægteskabet imellem Kristus og hans kirke, igennem den her nye pagt, der både Jesus siger ja til den, og menigheden igennem disciplene siger ja til den pagt. Så det er jo en fantastisk dag, og i dag skal vi så gentage den her nadver og bekræfte den sammen. Så jeg håber, I derhjemme i stuerne har fået brød frem og saft eller vin og bæger, så vi kan dele nadveren sammen. Men vi vil starte med at læse fra Lukas evangeliet kapitel 22, vers 7-20, hvor der står, så kom den dag under de usyrede brøds fest, da påskelammet skulle slagtes. Og Jesus sendte Peter og Johannes afsted og sagde, gå hen og forbered det påskemåltid, vi skal spise. De spurgte, hvor vil du have, vi skal forberede det? Han svarede dem, når I kommer ind i byen, vil I møde en mand, som bærer på en vandkrukke. Følg ham til det hus, han går ind i. Og sig til husets ejer, mesteren siger til dig, hvor er det rum, jeg skal spise påskemåltidet sammen med min disciple? Så vil han vise jer et stort rum ovenpå med hønder. Der skal I forberede det. De gik og fandt det sådan, som Jesus havde sagt, og de forberedte påskemåltidet. Da timen var inde, satte han sig til bords sammen med apostlene, og han sagde til dem, jeg har længtes meget efter at spise dette påskemåltid sammen med jer. Før jeg skal lide. For jeg siger jer, jeg skal aldrig mere spise det, før det fuldendes i Guds rige. Så tog han et bæger, takkede og sagde, tag det og del det imellem jer, for jeg siger jer, fra nu af skal jeg aldrig mere drikke af vintræets frugt, før Guds rige kommer. Og han tog et brød, takkede og brød det, gav dem det og sagde, dette er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til ihukommelse af mig. Lige så tog han bægeret efter måltidet og sagde, dette bæger er den nye pagt ved mit blod, som udgives for jer. Jeg har, siger Jesus, længtes meget efter at spise dette påskemåltid sammen med jer. Det personlige fællesskab og nærvær er for Jesus det væsentlige i det her måltid. Det betød rigtig meget for ham, at han skulle være sammen med sine disciple, før han skulle lide. Ofte tænker vi jo, hvis vi er på vej ind i vanskelige situationer, ja, så er det eneste, vi tænker på, det er at få vanskelighederne overstået, så vi kan nyde tingene bagefter. Men Jesus lever endnu, og lige nu er han sammen med disciplene og glæder sig usigeligt meget over fællesskabet med dem. Og nadveren er på den måde ikke bare et ritual, der skal bringe Guds rige til mennesker, som skal klares og overstås. Nadveren er en måde at dele sig selv og hinanden med hinanden og have fællesskab med hinanden. Så det er ikke bare noget, vi skal gøre for at opnå noget, men det er et reelt fællesskab, som Jesus glæder sig usigeligt meget over at få lov at være med i sammen med os. Og samtidig er det jo en påmindelse for, Ihu kommer med mig, siger han, en påmindelse om at huske ham, og der har han jo givet os nadveren som sådan noget håndgribeligt, vi kan gribe ham med. Og det her, den her pagt, at det ikke bare er noget, vi tror intellektuelt på, noget, vi ikke bare skal meditere på, men aktivt kan vi være sammen med ham igennem den her nadver, hvor vi bryder brødet og deler med hinanden, og hvor vi drikker bægeret som en besegling og et ja til den her pagt, som er indgået sammen med ham. Så tro er ikke bare noget, vi gør, har i vores indre, noget, vi tror på, men tro er noget, vi gør. Og så handler nadveren jo, som vi allerede var lidt inde på, om fællesskabet med Jesus og med hinanden. Når Paulus taler om, at vi skal prøve os selv i forbindelse med nadveren, så handler det ikke bare om vi tror nok, eller om vi kender Jesus nok, eller vi er hellige nok, eller sådan noget. Det handler om vi vil Jesus, og vi vil hinanden. Og det er jo det, prøven går på. Vælger Jesus, vælger de andre. I Efeserne 3:18 taler Jesus om, at livet med Gud har
fire dimensioner. At vi skal gribe det i bredden, længden, højden og dybden. Hvor vi må være rodfæstet i kærligheden, siger han, for at forstå den dybde. Den her fjerde dimension, han føjer til. Jeg ser det egentlig sådan, at når vi ser på Jesus, når vi ser på hinanden, så hvis jeg ser på dig, ja, så kan jeg jo ikke se de andre fuldstændig lige så klart. Men i den fjerde dimension, der er det jo sådan, at hvis jeg ser på Jesus, ser jeg også på jer andre. Vi kan ikke se på Jesus, uden at se på hinanden, når det handler om den himmelske dimension. Og derfor, hvis vi prøver på at se på Jesus og være sammen med ham, og skubbe de andre til side for ham, ja, så er vi ikke i stand til at se ham med et klart billede. Men nu skal vi dele nadveren. Matthæus, han skal også være med. Jeg er lidt træt af de mange ord. Vi skal dele nadveren sammen nu, så jeg håber, I har tingene klar derhjemme. Så nu vender vi os til ham, som har indstiftet nadveren for os og givet os den her nye pagt. Så Jesus, vi kommer til dig nu for at møde dig igennem det her måltid, som du selv har indstiftet igennem nadveren. Vi kan ikke takke og ære dig nok for det under, du gav os, at vores synd blev sonet. Så der ikke længere er noget, der kan skille os fra fællesskabet med dig og med din himmelske far, vores skaber. Tak, at du nu ved din ånd er hos os og gør det her måltid til en levende og virkelig stadfæstelse af den nye pagt, som du gav os igennem det brudte legeme og igennem dit blod, som blev udgydt på Golgata. Du gav os nadveren som en påmindelse om din død for os, og som en bekræftelse på det fællesskab, vi er født ind i gennem din ånd. Vi hører sammen med dig, Jesus, og dermed hører vi også sammen med hinanden. Vi vil glæde os over dig, vores frelser, og over hinanden, som lemmer på det samme legeme. Dit legeme blev brudt, for at vi som dit legeme kunne blive et. Dit blod blev udgydt, for at vi kunne knytte sammen i fællesskabet i den nye pagt. Vi har alle del i dit blod, Jesus. Vi har alle del i din frelse. Så i Jesu navn, så tager vi nu brødet, og vi velsigner det. Det er Kristi legeme, som blev brudt for os. Hvor er det brudt? Ja, det blev brudt i stykker for os, ikke også? Jesu legeme. Vi spiser det, og modtager dig og modtager hinanden som søskende igennem det. Det er Jesu legeme. Det er Jesu legeme. Det er Jesu legeme. Så i Jesu navn, så tager vi også det her bæger og velsigner det. Det er Kristi blod, som blev udgydt for os. Vi drikker det og tager imod den nye pagt. Du, Jesus, fjernede al verdens synd ved dit blod. Vi er købt ved dit blod og hører dig til. Det er Jesu blod. Det er Jesu blod. Det er Jesu blod. I Efeserne 3:3 står der: Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i Kristus har velsignet os med al himlens åndelige velsignelse. Og Jesus siger: Fred efterlader jeg jer. Min fred giver jeg jer. Jeg giver jer ikke, som verden giver. Jeres hjerte må ikke forfærdes og ikke være modløst. Så vil jeg ønske jer en rigtig skøn, vidunderlig, glædelig og velsignet påske. Og vi vil slutte vores nadver her med at synge: Hil dig, frelser og forsoner. Verden, dig med tårne kroner.
selv mig give. Lad i dig mig elske live, så for dig kun hjertet banker, så kun du i mine tanker er den dybe sammenhæng. Skøn jeg må som blomsten visne, skøn min hånd og bamme isne. Du jeg tror kan det som mere, at jeg døden ej skal smage. Du betal, du synes så. Selv mig give, lad i dig mig elske live, så for dig kun hjertet banker, så kun du i mine tanker er den dybe sammen.